Hvad fanden? Hvad så, Lasse? Sejt, du kan komme, Basse. Nej, jeg så sgu lige en opdatering ind på Facebook, og så tænkte jeg, at det kunne komme forbi. Nå, ja okay. Jamen, det er jo sgu fedt, du lige gad at komme. Så, nej, hvad så? Hvad skal du lave i dag? Ikke det store. Altså, det er jo sidste dagen, skolen starter igen, så... Nå, jeg er for helvede. Jeg er jo stadig en uge tilbage, fordi vi startede en uge senere på min skole, så... Åh ja, for satan. Hvad skal du lave i den uge? Det ved jeg sgu ikke, altså. Det ender nok bare med at komme til at spille forsæde, altså, som det vanligt, ikke? Det er sgu da også fornuftigt nok, altså. Hvad fanden skulle man ellers lave? Ja. Nej, du snakker om, du har fået lavet noget fedt i forsæde. Ja, du skal sgu næsten lige se den, du. Ja, det er sådan en lille Datsun 510, jeg har tunet lidt vildt. Jeg er fedest, mand. Ja, for helvede. 0-200 på 3,2 sekunder. OMG, mand. Det er da vist ikke en standard Datsun. Nej, for fanden. En Skyline R34 motor. Dobbelt turbo og 950 heste. Nå, kæft, mand. Den er sgu da herrefed. Hvad står der hjemme i på den, eller hvad, mand? Den er monsterfed, Lasse. Ja, tak, Basse. Jeg har også brugt lidt tid på den. Og den er fandme hurtig. Prøv lige at give den lidt gas. Så for helvede, der var sgu en, der ringer. Ja. Ja, hvad nu? Ja, jeg skulle lige under Lasse. Nå, ja, okay, slap dog af, mand. Så kommer jeg der nu. Ja, hej. Ja, det var Killingen, der ringede. Og hun skulle ellers se at komme hjem, du. Ja, okay. Jamen, det var sgu hyggeligt, du gad at komme, du. Men så må du komme godt hjem, ikke? Jo, tak, og held og lykke med skolen i morgen, ikke? Vi ses, du.